og elskov. En af dem, som mændene kan lide. Alle drengene, de tikkede om lov, men hun gik bare forbi. Og dem, der prøvede at lægge hende ned, fik alle sammen samme besked. Hun sagde, nej, du kan godt slappe af, kom igen en anden dag. En gang da jeg kom gående hen ad gaden, det var vist nok i Oslo, kom der en dame og sagde, skal det være dig og mig og os to? Men da hun sagde, hallo gamle gris, giver du en is? Så sagde jeg, nej, du kan godt slappe af, kom igen en anden dag. Jeg sagde, nej, du kan godt slappe af, kom igen en anden dag. Hende fra banken, de sagde, goddag kære ven. Kunne de tænke dem at købe en aktie til 120%? Men hvor var de alle sammen henne, da jeg kom for at hente mine penge? De sagde, nej, du kan godt slappe af, kom igen en anden dag. Politikerne siger så meget, især hvis sagen er sparet. Efterhånden har de sagt så meget, at det kan være lige meget. Men når de siger, hallo Peter Plys, du skal bare sætte dit kryds, så siger jeg, nej, du kan godt slappe af, kom igen en anden dag. Jeg siger, nej, du kan godt slappe af, vi stemmer blankt igen i dag.